I Silkeborg-området har de i efterårssæsonen afbrudt et nyt koncept, der hedder Silent Saturday. Køj! Vi er seje, vi er rum, vi er ikke til at slå! Oi! Formålet med Silent Saturday er imidlertid ikke, at der skal være mus stille på banerne. Børnene må snakke og råbe som altid, men trænerne, forældrene og tilskuerne har fået mundkurv på i forhold til at dirigere og guide spillerne. For så er det op til børnene selv at træffe beslutningerne inden for kridtstregerne. Positive tilråb er derimod hjertens velkomne, også til modstanderholdets spillere. I dag er stævneformen Silent Saturday nået til Gødvad GIF, hvor U8-drengene er på banen. De fleste af deltagerne prøver stævneformen for tredje gang, og her er en enorm tilfredshed med projektet. Så der kommer ingen instruktioner fra sidelinjen, blot rosende ord. Det er kun positivt for børnene, at de bliver rost, i stedet for at skælde ud for ting, de måske ikke gør her. Det er den rigtige vej frem. Det er rigtig godt, men det er ikke fordi, jeg selv har oplevet mange problemer med det, men det ved jeg, at der er nogle andre, der har. Hvis man hører rundt omkring til stævnet her, så er det jo heller ikke forældrene, man kan høre. Det er børnene, der begynder at snakke med hinanden. Og det er virkelig dejligt at se også. Ja, jeg synes, jeg er stor fortaler for det, at vi gør det noget mere, simpelthen. Nikolaj Faber er manden bag konceptet. Han oplever jævnligt trænere, som via højlydte tilråb skaber en utryg stemning for børnene. Derfor sammensatte han Silent Saturday for at skabe et bedre kampmiljø. Og ikke mindst for, at børnene selv skal lære at træffe deres egne valg på banen. Fodbold er beslutninger, og dem skal børnene selv lære at tage. Og det er egentlig meget det, der ligger til grund for det. At lige så snart vi står og råber på sidelinjen og dirigerer, jamen, så fratager vi dem en hel masse muligheder for at tage beslutninger. Nikolaj Faber tror på, at legen i fodboldspillet er den vigtigste ingrediens til at få gladere og dygtigere fodboldspillere. Det vigtigste det er, at børnefodbold det er leg, og det skal ikke være en voksenstyret aktivitet. Altså, de skal have lov til at lege derinde, og så kan vi trænere til træning, så kan vi få lov at styre dem. Og så tror jeg forhåbentlig også, at vi ser nogle af de ting, vi træner, de kommer frem, når det er, at vi står og observerer og ikke dirigerer. Også inde på banen lader Silent Saturday til at blive taget imod med åbne arme. Det var meget sjovt, når der de ikke skal råbe, når man skal skyde. Og man kan bare spille godt sammen, så man bedre kan score. Så budskabet til forældrene her fra Gødvad er ganske klart. At de ikke må råbe,